Godt, Rikke. Det fik jeg lige med her. Heller, han har den passion end... Men det er første gang, jeg tog mig, så er det bare godt på. Okay. Er det Ella, der er ude at svømme hele tiden nu? Ja, Ella, hun er der. Ja, hun kan hun. Hun vil bare blive i vandet. Det er for godt, det er. Hallo.